Ping igen, ping igen. Og se ham. Ja. Jeg har et skud tilbage. Han er bag her, han er lige bag her. Eller undskyld, der lige bag der. Han er ramt rimelig voldsomt. Nej, han lever. Jeg ser hans skygge lige der. Han bandagerer. Eller sådan en granat. Stærk, man. Fucking dø.